Men vi begynder i Thailand. I dag skal Thailands tidligere premierminister Yingluck Shinawatra for retten anklaget for korruption. Hun var premierminister fra 2011 til 2014, hvor hun blev afsat ved et militærkup efter store demonstrationer mod hende i Bangkok. Nu bliver hun tiltalt for pligtforsømmelse over for korruption i forbindelse med statens rigsprogrammer. Hun risikerer fængsel i op til 10 år. Michael Winther, godmorgen. Godmorgen. Danmarks ambassadør i Thailand. Hvad er det, hun måske har gjort? Det, hun er anklaget for, det er, som I også sagde i indledningen, at have pligtforsømt. Det vil sige, som statsminister, der har hun ifølge anklageskriftet ikke overholdt de forpligtelser, hun skulle have med at sikre, at det her rigsprogram, som blev lavet til at støtte de fattige rigsbønder, at det ikke misbrugte midlerne og endte med at koste staten Thailand et meget, meget stort beløb. Men der er også nogen, der kritiserer den her retssag. Hvad er det, de siger? Ja, hendes tilhængere, som der er mange af i Thailand, måske et flertal af thaier, det har vi set i hvert fald, når hendes parti er stillet op, de siger, at det er et udtryk for forfølgelse af hende, at militærstyret, som jo har været i Thailands regering i cirka et år nu, at de i virkeligheden er ude på at true og gøre det sværere for hendes støtter at ytre sig i den politiske debat, og også ved at føre en retssag, der kan føre til så lang fængselsstraf, så skræmmer man folk fra at udtrykke støtte til både hendes parti, og det hele taget ytre sig politisk. Hvem har interesse i at holde Shinawatra-familien ude af politik? Ja, det er jo et svar, som må søges i den grundlæggende konflikt, som Thailand er i og har været i faktisk måske 10-15 år, som er mellem det her parti, som Shinawatra-familien og især broren Thaksin har stået for. Han har haft meget stor støtte blandt nord- og nordøstbefolkningen i Thailand, som består meget af landbefolkning, over for den anden gruppe af thaier, som især er i Bangkok, som er dels en indflydelsesrig forretningselite, militæret og også konservative kræfter, som ikke ønsker at ændre på Thailands indretning, og derfor ikke ønsker, at Thaksin Shinawatra, som har vundet de politiske valg adskillige gange, både sig selv og hans efterfølger, efter han blev eksileret, efter også at have blevet anklaget for korruption. Så det er en konflikt mellem to grupper i Thailand, som det her er et resultat af. De fattige i nord og eliten i Bangkok? Groft set, ja. Samtidig med alt det her, er Thailand jo i fuld gang med at udforme en ny forfatning. Hvor optaget midt i alt det er befolkningen af den her retssag mod Yingluck Shinawatra? Selve retssagen er lidt et sidestykke i hele sceneriet, i hele forestillingen, fordi folk, i hvert fald Yingluck's tilhængere, de som sagt mener, at det er udtryk for, at militæret vil knuse alt, hvad Shinawatra-familien og rødskjortebevægelsen, som er dem, der støtter partiet. Plus, at, som du siger, forfatningen er under udarbejdelse. Det er det, der optager thaierne allermest i øjeblikket. Det er den, der skal være grundlaget for det demokratiske valg, som militærstyret har lovet at blive holdt næste år. Og det er en diskussion om, hvordan Thailands samfund skal indrettes i fremtiden. Og det må man nok sige optager befolkningen i stor grad, men hendes retssag får også meget stor medieomtale og er også meget betydningsfuld. Er der en sammenhæng mellem den her forfatningsdiskussion og så retssagen mod Shinawatra? Det kan man godt sige, fordi forfatningsdiskussionen, den går på, hvordan som det, der er blevet lagt frem som udkast, som nu bliver drøftet og som muligvis skal til folkeafstemning, det peger i retningen af, at Thailand kommer til at blive indrettet med meget mindre indflydelse for politikerne, eller i hvert fald, at politikerne får mindre at skulle have sagt, og bliver kontrolleret af nogle
organer, som ikke nødvendigvis er folkevalgte. Så det er i virkeligheden et udtryk for, at man fra det thailandske militærstyre og de udpegede udvalg ønsker at kontrollere politikerne i højere grad end før. Og det gælder sådan set politikere fra begge fløje, både Srinivasa-familien, men også den anden del, som kalder sig demokraterne af det politiske parti. Michael Winther, tak fordi du var med os her. Tak. Danmarks ambassadør i Thailand med direkte fra Bangkok.